Jeg har endelig fået Deadpool-skinnet. Jeg er lige et par dage bagud der, men altså. Uha, og du er kommet i level 100, sagde I. Mm-hmm. Flot fyr. Kan du ikke have det her? Fuld guld. Jo, måske. Jeg tror, de bliver pænere, de der styles, der Shadow of Ghost. Hvor det er sådan bare hovedet der, og ærmerne, ja, der er guld, og så er der noget tøj på os. Kan man ja. Det? Ja. Nå. Det er der, hvor du skal vælge mellem Ghost og Shadow, så ham der også. Mm. Jeg tror, det er lidt pænere. Hvor er I landet hen? Er der nogen sted? Og vi har været døde alle steder. Okay, ja, så det er faktisk fuldt den ligegyldigt, hvor jeg lander. Yep. Det bliver sårligt. Det har vi ikke prøvet. Så du lyver faktisk for mig? Sige, yep, jeg prøvede alt. Okay. Det føles bare sådan, efter man har nørket op spawn 5 games i streg. Ah, okay. Så godt, jeg lige kommer, fordi så er det mig, der bliver nok, og så overlever du. Ja, det kunne være dejligt, det faktisk. Lame! Ej, jeg ser den. Der! Markeret. Der er en, der lander og løber ind i mit hus. Selvom jeg lander 20 år før ham. Det er jo et easy kill, hvis der er våben. Han har en pistol. For det er et easy kill, hvis han ikke har noget våben. Han har en SMG. Så lidt akavet. Easy død, easy life. Ej, jeg kommer. Det er lige mig, det her. Ej, jeg taber den. Hvad for helvede? Det er lige vimse, det her. Oh my god. En paraply. Hvor skal der farmes? Der er lige Fondox paraply challenge her, mens vi er i gang. Den smadrer helt sårligt. Var ikke den stort set eneste, jeg fik ud af den paraply? Ja. 3 timer. Første gang vi fik den, så ville vi ikke dø, så vi valgte at sige, vi smadrer helt sårligt. Og det blev sådan. Det er content. Der er en anden, der også lige kom i level 100. Tillykke, mate. Prøv, det var er det ikke ham der? Wait. Hvad? Det er ham der, den lille dreng, der lavede den der Fortnite All Night. Som er med i vores game. Nej. Han har lige dræbt en. Nå, det gør det. Det er det, tror jeg. Hvis der er ikke en, der nemfækker. Du skal til at synge, når du nakker ham. Så er lige en guld shotgun til Jesper der. Ja. Big pump. Ej, det var sådan en guld shotgun som Jes, eller som Bims, han havde lavet guld. Ved at holde den i hånden. Det var egentlig bare en grøn tag. Men den er guld for mig. Ja, det er rigtigt. det burde tælle som en guld tag. Ja. Jeg kan godt lave alle dine våben om, hvis der er. Den lagde med mere. Der er ikke noget sigtekort, når man har et par ly i hånden. Vi er ikke døde off spawn. Kun bimse. Ah! Tag det der, kønne. Undskyld. Ej, han døde heller ikke. Han døde halvt. Bimse. Nej, bimse, nej! Hvad nu? Nej! Bimse, oh my god! Det her kan jeg ikke. Var det sådan et sted, hvor han crasher ud? Nej. Han stillede sig bare ind i midten. Og kastede bare sådan nogle af de her pæt, og så eksploderede de alle sammen på en gang, så døde han. nej, Bimse. Det er en tavlig dag at gøre det på. Ja, det er ærgerligt. Jeg overvejer, at vi skal gøre det på kønne med ham, hvor de bliver langt væk. Han er væk. Der kan den ikke skyde. Nej! Jeg vil lige redde Bimse med ud fra lobbyen også, det kunne være lækkert. Så sad. Jeg har en medkin. Jeg sidder fast i træ. Ah, fuck. Jeg har en mission i dag. Overløb spawn? Nej. Hvad så? Ja. Det er jo ikke rigtig en mission, hvis jeg fortæller om den. Nej, det er faktisk rigtigt. Jo, det er det. Det er jo ikke en hemmelig. Det er jo nærmest en hemmelig mission. Nå, den mission. Så er I oppe i en velfejl eller et eller andet, så kan det da godt være, der er lidt så langt ned. Der har ikke været et game i dag, hvor jeg har åbnet mere end 3 keys. Man får 3 keys. Yes. Man får 3 keys, eller den der medalje der 3 keys, og det er den, jeg skal bruge for at få de der bukser. Du skal åbne 4, Bimse. Er det 4? Ja. Oh shit, ja. Det er ikke the one, så. Ej, det... Om de løber den forkerte vej. Den du kastet over. Ej, der er vist en på vej. Jamen, jeg kan ikke lige selv styre dem. Det er ikke så nemt.
Call of the Marsh er sådan en lille drone. Guided missile bare med bots. Ja. Yeah. Rest ham! Ej, det er kraftedet med nogen. Ej, ikke efter at vente. Og så tager vi lige det lige dig, de skal skyde på, ikke? Jo. Jeg åbner op! Jeg bliver læst nogle andre. Den ene er virkelig low her. Kom her. Han tog ned. Og vi ser, om jeg kan få en heavy sniper her. Jeg er bange for at dø. Jeg har ikke engang fået de her fucking kister. Oh my god. Det er der, jeg landede. Ej, det er også træls. At der så lige spawnede en kiste i mellemtiden. Den er spawnet ind efter. Nem Jesper! Jeg prøver. Wait, er det ikke? Hvad så? Ja, ej! Der må du skyde efter os. Hey. Åh, oh, det er det gode game. Jeg kan lide det for femte. Den er... Oh, okay, man kan skade det. Oh, okay. Er det good luck? Ah! Nej, kom an! Nej, Ja, nej, jeg kunne ikke ramme den. Jeg ville prøve at se, om jeg kunne ramme den der crash pad, men nåede at gå ud. Han skal gøre det. Ja, der kommer der. What? Hvordan fandme ramte den der RPG der? Okay. Okay, det er måske... Ja. Ja. Og hvad jeg skulle have kastet den der... inden jeg... Den gang... Jeg vidste, du hoppede, så går jeg skulle have kastet den der mand der før. Jeg tænkte, åh, jeg kan måske lige nå den. Altså, så den punkterer. Får en SMG, jeg får en pistol. Jeg rammer ingenting. Ja, jo det gør jeg. Aaaaah, lalalalala. Det er det okay. Deja vu, I have been in this place before. La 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 la. Ramte ikke spas. Ramte 62 julemanden med juleskinnet. Juletræet er low. Juletræet har 1 HP. En nok. Juletræet er low. Hvad ser du? Det er en 60. Knocket en. Røg damer. Ej. Den er placeret. Ja, jeg klæder Mads. Kom 4 kisser endnu. Nej! Jeg nåede med en kisser, jeg var død. Nætter lame! Ja, bare dræb mig. Whatever. Fint. Jeg tager noget at spise. Hej! Hej hej! Jeg har to pistoler. Nej! Jeg ram... Ah, jeg skal ramme til en gang mere! Hvorfor jeg spiller 2 SMG'er, når jeg får en fucking grøn pistol? Jeg har 2 bananer. Vi lander der, drenge. Og så er der race på motorcyklen. Hvad nu? Smadrede du en kiste, eller blev du ikke? Jeg havde glemt, der var hensmænd her. Nej, jeg er min net crashet. Nej, jeg er min net crashet. Nej. Nej, jeg står bare stille. Nej, not again. Nej! Den kan ikke skade mig! Bimse har en god dag i dag. Men... Ja, den står bare og racer foran mig, fordi den ikke... Jeg tror, jeg lagger for mig, til den kan se mig. For det er faktisk, at dit internet har reddet noget, simpelthen. Det tror jeg også. Go! Oj, Bimse, han får en dårlig start. Nej, det lækker! Kønne lækker i spidsen. Ja, men jeg snakker over i den og så tager og der blokker han. Nej. Det er en punkt eller lige meget. Nej, det er lige meget. Det er hvad er det? Nummer 1 sakke ind i hel nummer 2 og Bimse er på tredje indtil videre.
Ej, dommer, vi skal have ej, tager du ind om der? Er det... Nej! Blokket og fucket! Ej, så tager du mig på målstregen. Jeg tror jeg... Ej, Bims han tabt, så det er fint. Ej, okay, der tog jeg din forkerte vej om den der, det kan jeg godt se. Ja, det er godt, Bims er eldanser sig selv, det er skide godt. Hvad fuckede du op i starten? Ja, vi kørte ind i hinanden, og så laggede jeg baglæns, fordi mit internet var verdens roligste internet, altså. Så skal vi have fundet noget shield på en eller anden måde. Der er også der er sådan en bug nede ved den tankstation, Bims. Hele 45 shield nu. Ja, vi er kampklar. Wait, jeg samlede lige en grøn XP-coin op, så kom der en challenge. Jeg samlede 1 ud af 12. Nej, Bimse, du går lige først op. Hvorfor er det, altså? Altså. Og ældet du. Nej, ikke bare ældet. den heavy snakker på røven. Hvorfor er det ikke sagt? Hvor er bare det, ikke? Jeg har set. Ej, jeg er overhovedet at droppe min til 4. Godt, du har... Jeg kaster nogle miner. Jeg tror, du kan få pænt mig. Ja, hvordan fik du den? Hvordan nakkede du dem? Når du skød dem til 4. Nå, jeg troede, jeg nakkede dem med... Hvad hedder de? Med miner. Jeg skadede dem alle sammen. Så jeg redder dig. Åh. Jeg kaster bare med. Så nu er ham der ikke kommet til at bange. Ja. Han er ramt sammen også. Vi lader to i min boks. Ja. Nice. FBMC, vi flækker her med 0 kills hver. 150. Er det et get in? Kunne det godt være. Det er jeg nok. Nej. Åh, kom her. Det var ikke meget, du kunne se ham. Wait. Oi, der var varm med den sniper. Du kunne lige se panden af ham. Okay. De er baitet. Wow. Nice. Nice. Jeg synes, jeg lige skal takke mig og Bimse for at carry med 0 kills. Ah, du er lidt skæv der, Sager, er du ikke? Hvordan fanden kan du holde balancen på den der? Jeg ved ikke, hvordan den overhovedet fik lov til at køre hen.